Jeg har læst om medlemmer af kommunalbestyrelser, der er klaget over, at de ikke rigtig forstod så meget af det, der foregik. Fordi de budgetter, der var tale om, var så store, at de penge, der var tale om, langt overgik, hvad de normalt beskæftigede sig med. Og mit eget vedkommende plejer at sige, at alle beløb, der ligger over min månedsløn, det kan jeg ikke rigtig fatte. Og min månedsløn har aldrig været særlig høj. Jeg siger det, fordi det er det, de drejer sig om i dag, mener jeg, er, at tal er noget vanskeligt at fatte. Vi har sagt, og vi bliver ved med at sige, og det skal gentages også i kommende generationer, at der døde 6 millioner jøder, og der døde 6 millioner andre folkeslag i koncentrationslejre og ved myrderier rundt omkring i de lande, som Tyskland erobrede. Men 6 millioner, ja, det er et tal, vi kan ikke fatte, hvad det vil sige. Vi kan ikke sætte os hen og fundere over alle de unge mennesker, hvis livsbane blev brudt så brutalt. Eller de ældre, som allerede havde bidraget til det samfund, vi levede i, og som så blev så foragteligt taget til fange og pint og plade. Det ligger ligesom uden for vores fatteevne. Det er derfor en skæbne, som Anne Frank har taget interesse. Fordi det kan vi ligesom identificere os med, der er én person, det drejer sig om. Og det, der er det væsentlige og for mig det store ved de sten, vi nu sætter ned i den danske mul her, det er, at vi taler her om individer. Det er enkeltpersoner. Det er noget, vi kan være med i. Det er noget, vi kan forstå og fatte. Og jeg håber, at de mennesker, der går forbi her og ser de sten, at de forstår, at her der taler om en forfærdelig form for forbrydelse, der er begået, og som jo altså omfattede hele det europæiske kontinent. Det er det ene, jeg gerne vil sige. Det andet er, at de tre personer, vi her mindes, var tre personer, der boede i de ældre boliger. Meyers Minde, som var her bagved synagogen, allerede faktisk før synagogen blev bygget. Det var mennesker, jeg har set og kendt. Og hvis efterkommere er fint repræsenteret her i dag. Det, der er det specielle, er, at vi her taler om mennesker, der altså havde familie. Og nogle af familiemedlemmerne havde den gode skæbne, at det lykkedes dem at flygte til Sverige. Og der er dem, der vil sige, jamen, hvorfor tog de ikke de ældre med sig? Og sandheden er, at vi troede ikke på, at mennesker kunne være så onde, at de ville tage også mennesker, hvis egentlig livsforløb var afsluttet, og som bestemt ikke kunne være nogen far for noget rige af hverken stort eller lille omfang. At man også var så brutal, at man tog den slags mennesker og bortførte dem og myrdede dem, sådan som tilfældet var her. At nazisme er en så ond ideologi, at den ikke tager noget som helst hensyn til noget menneskeligt. Det er der altså var mennesker, der anså sig selv for at være de eneste rigtige mennesker, hvor alle andre er undermennesker. Og nye generationer bør lære og skal lære, at dette er en form for ideologi, vi skal holde os langt væk fra. Og vi har oplevet, at det er nødvendigt lære, fordi de unge ved ikke, hvad det er, de drejer sig om, og lader sig besnakke af en eller anden for at fremme de samme idéer, som i virkeligheden repræsenteres her og der rundt omkring i Europa. Og derfor skal disse sten advare os imod en sådan brutal racistisk ideologi som nazismen. Og jeg håber, at de vil
af den virkning, og jeg gratulerer de mennesker, der har sat sig ind for, at denne her projekt også skulle nå til Danmark. Og jeg gratulerer den mand, som har været primus motor i hele, hele projektet. Vi trænger til disse systemer, fordi de, der var øjenvidner under 2. verdenskrig, jo er ved at uddø, og derfor så skal disse systemer kunne bevare mindet om det skrækscenarie, som vi for alt i verden skal undgå at gentage. Tak for ordet.